sammen, og velkommen til Vlogmas dag 4. Jeg er lige nu på vej på døren, for jeg skal sjovt nok i skole. Jeg har bare sovet sådan mega mærkeligt. Jeg er virkelig, virkelig træt, så jeg glæder mig til at komme hjem igen, så skal jeg nok have en dejlig, dejlig lur. Jeg har 3 moduler, og så skal vi binde sukkerstok. Men jeg skal egentlig bare afsted nu. Jeg er nu hjemme fra skole igen, og det er bare været sådan en lang, 13. dag. Vi har fået både nogle julestokke. Jeg ville egentlig have inkluderet et klip eller noget, men jeg glemte helt at filme det. Jeg tror egentlig bare lige, at jeg ville lave nogle nudler eller sådan noget, fordi det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Men så skal jeg ellers bare slappe af. Lige nu sidder jeg bare og nørder det her spil, der hedder Idle Airport Tycoon. Og det er egentlig meget sjovt, fordi det handler om, at altså, når du trykker her, så kommer der flere sådan, passagerer eller tickets, og så kan man så opgradere de forskellige ting og tjene flere penge. Det er meget sjovt. Jeg har i hvert fald brugt lang tid på det, og jeg synes, det er sjovt at spille. Det er sådan et spil, hvor man bliver helt optaget af det, så bruger man bare rigtig lang tid på det. Samtidig sidder jeg egentlig også lige og kigger på min fransk lektie til i morgen. Det sagde jeg jo selvfølgelig, at jeg ville begynde på, og der er vi i gang med noget, der hedder réseaux sociaux, som betyder de sociale medier. Og der er der så nogle forskellige gloser til det, som vi skal have styr på til i morgen. Jeg sidder lige nu og skal til at spille noget sammen med drengene. Jeg har lige muted, så I ikke kan høre mig. Jeg sidder lige nu inde på Simons server sammen med The Boys. Vi skal til at spille noget Ring of Elishvith. Jeg kan ikke få noget at udtale det, men det er sådan en, det er et Battle Royale-spil, der er nyt, og det er gratis. Så det er nice. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil slutte min video her for i dag. Den bliver nok ikke lige så lang, som de har været de andre dage. Men det har ikke været så, altså, det har ikke været så spændende som de andre dage. Så derfor egentlig bare sige tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I vil se med igen i morgen. Godnat fra 4. december, og glædelig jul.